Hej igen. Vi skal, vi skal i gang med noget mere Final Fantasy 8. Vi glæder os. Det gør vi. Vi nåede næsten ikke at komme i gang med det sidste uge, men... Der er rigtig meget snak her i starten af spillet, men skal vi ikke bare komme ind i den elevator? Lad os hoppe direkte ind i elevatoren og se, om der er nogle chicks. Det har jeg jo næsten lovet. Ja, du har vel håbet meget. Ja, jeg har håbet. Umiddelbart, så var der ikke nogen chicks. Der var ikke mange chicks. Men det kan jo være, at vi er... Ja. Der er heller ikke nogen chicks. Nå, der kommer en løbende der. Det er en mand, tror jeg. Det er ikke en chick i hvert fald. Nej. Der kommer der er nogle chicks der. Hvad så, piger? Altså, hvis... Oh, vil ikke snakke med mig, de vil ikke noget. Nå. Åh, oh, shit. Hvad sker der der? Nu kommer jeg til at vende menuen igen. Det er... Ja. Hvad er den der... Nå, lige meget. Det er... Her kan vi få en oversigt over den her garden. Eller skole. Okay, så det er sådan på map, vi har der. Ja, det er sådan noget mærkeligt udstyr. Men, no. Blev vi warpet derhen, eller hvad? Det gjorde vi simpelthen. Okay. Det havde jeg lige glemt mig. Fedt. Sejt. Og nu skal vi så løbe hele vejen tilbage. Ja. Men det er godt i forhold til det tidspres, vi er under. Præcis. Vi skal til teoriprøve kl. 16. Og vi har ikke bestået... Vi skulle til den praktiske prøve. Vi skal til køreprøve kl. 16. Eksamen. Vi skal til køreprøve kl. 16, og vi har ikke stået og bestået til køreprøven. Hvad er den der rundt? Det er jo sådan en meget vigtig ting. Save point. Det vil vi gerne. Ja, det vil vi gerne. Fordi så behøver vi ikke at se hele starten igen. Oh, thank God. Og I kommer nok til at se den her skærm en del igennem spillet, fordi jeg er sådan... Når jeg ser et save point, så saver jeg. Det er sådan en OCD. Jeg har det på samme måde. Ja. Altså, fordi jeg har flere gange været ude for, at jeg ikke har gemt i 2 timer, og så... Enten er spillet crashet, eller så dør man på et uheldigt tidspunkt, eller lignende. Og han er sådan lidt en sadist. Jeg så slet ikke, hvad han sagde, men det er så også... Han sagde, at der kommer så mange troublemakers hvert år, og han ser bare så meget frem til at skille dem ud. Så, nu er... Jeg tror, det er ligesom ham pedellen i Harry Potter. Ja. Der er også nogle chicks. Der er nogle chicks der. Det siger, de vil snakke med os. Det håber jeg. Hvad siger de? Kom. You wanna like hang out up the altså, party? Altså, spørger I mig? Yes, please. Nå, de snakker til hinanden. Okay. Ja. De er bare sådan bitches, der bare men ignorerer altså, en. Nu er Splunk her også lidt af en... Han inviterer jo ikke sådan til at være så specielt social. Han er sådan lidt en loner, ikke? Ja, men jeg vil sige, han har the looks. Altså, han ville sagtens kunne få nogle chicks. Ja. Okay. Han har sådan det der rigtig manga look. Så har vores lærer skiftet tøj. Ja, det kan jeg se. Oh, you're forgetting something. Your GF. Your GF. hvad skal hun hedde? Det er simpelthen en Guardian Force, det her. Det er en ting, man kan tage. Det er et meget kompliceret system, men ja. Du bruger dem i kamp, basically. Og så kan de lave en masse skade. Og det... Okay, vi skal have et fedt navn. Og det her, det handler sådan en lyngud. Så vi kunne kalde ham for... The Flash eller sådan noget. Okay. Hvis det kan stå der. T-H-E... Det kan lige stå der. The Flash. Ja, det skal vi. Hvordan laver jeg mellemrum? Der er nogle gange, så er det sådan et felt for sig selv derude. Ja. Jeg var sådan ude i et eller andet typisk japansk, et eller andet, bare kalder dem for Desu, eller Des. Jamen, det er der sikkert rig mulighed for senere. Der er mange. Vi har en til. Okay, jamen det er bare D-E-S-U. Desu. Også kalder den Desu-chan. Så en, der hedder Desu-kun senere, eller et eller andet. Jamen, det gør vi bare. Og hvis der kommer en mand på et tidspunkt, så er det San. Ja, eller kvinde eller... Ja. Altså som i Herre Desu. Ja. Herre Desu. Ja. skal vi skrive det? Hvad skal vi? Ja, okay. Jeg føler ikke rigtig med, hvad der bliver sagt. Nej, det må du hellere gøre. Altså, der er endnu mere... Nej, der er meget story-based. Ja. Men det her, det er mere sådan rent kampsystemsmæssigt. Okay, det siger mig ingenting. Jeg skal bare have noget storyline her.
Okay, Junction Tutorial. Det ved jeg godt. Det gør jeg ikke, men, men det er så heller ikke mig, der sidder med controlleren, kan man så sige. Nej. 103% hit. Ja. Så... Det er sejt. Hun rammer hun egentlig godt. Ja, det er sådan... I mere end 100% af tilfældene rammer hun. Man skal sådan set equippe de her GF's for at få ekstra stats. Og for at være i stand til at lave magi og sådan noget. Hvad var det GF stod for igen? Guardian Force. Oh. ikke Girlfriend. Nej, det var det, der forvirrede mig. You forgot your GF. Jeg har glemt, hvor langsomt i de her tutorials er. Oh my god, det bliver, altså... Hvis ikke vi er super underholdende, os to, ja, som personer, så bliver det godt nok tungt. Ja. I frit. Ja, det, ham har vi så ikke endnu. Nå. Ham får vi senere. Og jeg vil ikke spoile, hvornår. Okay. Det ødelægger lidt det næste del af spillet. Ja. Ja, altså, de har forskellige stats, ikke? Mm. Så det vil sige, at der, hvis du gerne vil have en, der har meget HP, ja, så tager du Flash, for eksempel. Okay. Han har en god... Ham kan du... Når de har de der... der er sådan nogle, hvad hedder det, highlightede ting. Det betyder, okay, at du kan equippe din magi ind i, ja, de slots der. Okay. Det betyder, at du så kan bruge din healing magi til at få mere i liv eller sådan noget. Nice. Så. Ja, det jeg stoler på, at du har styr på det. Ja, det tror jeg nok. Jeg sidder bare her og backseat gamer. Ja. Der er nogle command abilities. Yes, det giver det også. Og to, ja, non-command abilities. Så allerede nu er det for kompliceret til mig. Ja. Jeg kan lige styre Pokémon, hvor der bare er fire angreb. Og det er et af de mest mærkelige systemer, det her, de nogensinde har lavet. Og det fungerer også. Jamen er japansk okay. Rollespil, ikke det? Altså, jeg vil sige, Final Fantasy 7 system, det var faktisk ret nemt. Det var okay. Ret lige til, men det her, det er bare for vedkommende nogle gange. Ja, tak. Kan vi ikke... Er der noget skip et eller andet? Nå, nej. Selvfølgelig er der ikke det. Yes. Twisties. Det er sådan det der med, når man har... Kender du ikke det? Når man har siddet til en eller anden time i skolen, og altså, man er bare... Selv den dummeste elev er jo nødt til at have fattet, hvad der skal ske. Man sidder bare der, ja, og har allerede fattet det efter 2 minutter. Så sidder der bare den der hjørnet der, ja, som bare ikke fatter noget som helst. Ja, og så sover man til. Kom nu, man. Så, men ja, man kan kun have 3 af de der commands, så man skal vælge wisely. Ja. Og så skal vi have den der ability også, character ability. Selvfølgelig skal vi det. Ja, ja, ja. Så svært er det. Igen, jeg stoler på din dømmekraft. Eller har du overhovedet nogle valgmuligheder der? Nej, jeg skal bare... Ja, det var slet ikke mig, der styrede det. Okay. Det var simpelthen hende, der gik igennem. Sådan her gør du, og nu skal du gøre det. Ja, det er så... You can always take back by exit tutorial. Kan vi ikke bare have gjort det? Nå. Jeg vil bare lige sige, okay, hvis du er i tvivl om noget, ja, så bare lige tjek tutorialen. Okay, vi får endnu en forklaring, når vi kommer over til den der cave der. Yes. Jamen, lad os så lige få det sat op. Ja, det kan vi lige godt gøre. Når nu vi har en kedelig episode her i forvejen, ja, så kan vi lige så godt gøre det fuldt ud. Okay, han skal have The Flash, og han skal have Desu Chan. Ja, det synes jeg. Nej, men har vores lærer, hun har ikke noget. Skal hun også have noget? Ja, det tænker jeg. Når man kommer til at styre begge to? Ja. Okay. Det siger lidt om min uvidenhed. Han skal have Draw, og han skal have Magic. Jeg har ingen idé om, hvad noget af det gør. Nej. Det får vi at se. Det gør, at du rent faktisk skal gøre noget i kamp. Ja. Quistis. Hun har masser af HP. Hun kan få Desu Charm. Og hun skal også have Draw. Hun skal have Magic. Hun skal have GF. Hun behøver ikke altså. GF gør, at man kan bruge dem i kamp. Okay, du tilkalde dine... Hvad er årsagen til, at du valgte nogle forskellige, altså... Det er fordi, at det er godt også at kunne have adgang til dine items i kamp.
Og det ville jeg ikke have kunne, hvis de begge to havde... Hvis de havde det samme? Ja. Okay. Okay. Så det er en måde at customize det på. Simon. Så er vi på world map. Shit, det ser high-tech ud. Og vi skal bare ud i kamp. Vi skal have noget magi. Det skal jeg kan godt lide skyggen. Hvad for en skygge? Ja, det er det, jeg mener. Nu skal det til løjer. Så er det Pokémon. Nu er der kamp. Nu er det Pokémon. Det kunne godt ligne noget, der kunne være i Pokémon. Nu håber vi, at den er sat til de samme controls som på PlayStation. Okay, så ser hun måske lige draw, og så ved jeg ikke, hvad I kan få, men ja. Det draw, den gør, at du kan tage magi fra fjender, for eksempel. Okay. Vi skal lige prøve vores angreb en gang. Er det real-time eller turn-based? Det er en form for turn-based og en form for real-time. Godt svar. Det er det, der hedder active time battle. Det vil sige, at du har en lille måler, der skal gå op, før du kan lave en action. Og hvis du ikke får lavet en action hurtigt nok, så nogle gange så kan fjenden se det her angreb, selvom jeg kan gøre noget. Vi skal have noget mere energi. Det kommer til at være godt senere. De tror mig. Han fik 7. Nice. Shit, vi er gode. Så kan du lige få lov at se her. Så bruger vi lige fire. Noget fire. Det var sejt. Ja. Det var faktisk lige før, det var rigtig sejt. Det ved jeg ikke, hvad de der scans. Det kan jeg vise dig. Magic, scan. Så scanner vi den der. Og det ser lidt sejt ud. Så scanner vi den nye. Ja. Og så kan vi... Okay, så får man lidt info om den. Ja. Så det er ikke så stærk. Weak against. Det er is og vind. Og den har ikke så meget hovedvind. Fly monster. Ej, det vil også være ret vildt lige at blive kastet ud i de vildeste fjender. Ja. Det er forståeligt nok, at de bare lige smider den tæk i ansigtet på dig. Grunden til, at jeg drager så meget magi, det er netop fordi, at så kan vi sætte det magi ind i de der DF's, så vi får mere HP eller hvad det er. Nice. Og han har så også en special ability, der gør, at hvis jeg trykker triggeren ned, når han angriber, så får han et critical hit. Hver eneste gang? Ja, hvis du timer det rigtigt. Okay, så der er lidt timing over, ligesom... Jeg kan se, at det virker ikke lige nu, for jeg har gjort det forkert. Okay. Trykket på triggeren hernede. Det kan være, at det er knappen ovenover, det må vi lige finde ud af. På bomberen, tænker du? Ja. Okay. Der er faktisk sådan lidt timing, ligesom med sådan noget Paper Mario, at man skal lige tryk, når man... Ja, kun med ham. Okay, kun med ham. Det er kun med ham, der har den ability. Det er hans gunblade. Du skyder en patron ud i bladet, som gør, det vibrerer, når du trykker det ned. Og det får ligesom give den effekt. Okay. Og det får man bare ikke helt, men ideen er meget nice. Ja. Så kan vi sige, okay, han skal måske ikke engang have den her. Nej, du får den. Gik han op i magic? Det gør han nok ikke. Nej, det gør han ikke. Men når vi får nogle flere fire, så går hans magic stat op. Ja. Jeg forstår slet ikke der, hvor der stod alle de der bogstaver. STADELAD. Jeg tror, det er... Nej. Det giver ingen mening. Nej. Hvad skal man være japaner for at forstå det? Skal man nok, men... Der står det samme. Ja. Ej, jeg tror nok, de forklarede det tutorials, men det gider ikke. Nej. Der har været nok tutorial for nu. Ja, det synes jeg. Så jeg tænker, at vi lige gemmer her, og så tænker jeg, at vi holder for det her afsnit. Ja, lad os gøre det. Jamen, det var jo det. Nu er vi endelig kommet i gang med spillet. Vi er kommet ud af skolen, og spillet er sådan rigtig i gang. Ja, lige præcis. Og så det er et super godt tidspunkt at stoppe på. Så jamen, tak for den her gang. Ja. Ses i næste uge. Hej hej. Hej.